Velkommen til Møllers Værktøjsfremstilling. Virksomheden blev etableret i 1969 af Carlo Møller, som i begyndelsen fremstillede værktøj hjemme i familiens garage. Siden opstarten er der gennem tiden produceret til en række større danske virksomheder. Blandt andet Grundfos, Coloplast og Valdemar Birn. Møllers Værktøjsfremstilling investerer massivt i det nyeste og mest avancerede udstyr. Det er en vigtig forudsætning for konstant at kunne levere produkter i høj og ensartet kvalitet. Produktion af maskindele og færdigkomponenter kræver den allerstørste præcision og korrekt håndtering, både teknisk og håndværksmæssigt. Derfor foretager vi også løbende skrappe kvalitetskontrol af samtlige leverancer. Dette er med til at sikre, at alle krav til tolerancer overholdes. Møllers Værktøjsfremstilling har i dag opdelt de primære kompetenceområder inden for 3 produktionskategorier: serieproduktion, færdigkomponenter, fremstilling af maskindele samt opbygning af specialmaskiner og maskinsektioner. Gennem årene har virksomheden udviklet sig til at være et familieforetagende med et stort F. Møllers Værktøjsfremstilling drives i dag af 2 af Carlo Møllers sønner, Ulrik og Jens Henrik. Sammen med 28 dygtige medarbejdere sikrer vi hver dag, at Møllers Værktøjsfremstilling lever op til de skrappeste kvalitetskrav.